har set noget om nogle universitetsuddannelser og noget om forsvaret, så sådan lidt forskellige uddannelser. Jeg synes i hvert fald, det har sat nogle flere muligheder op, hvor man sådan er blevet mere klog på nogle af de overvejelser, man måske har haft sig. Jeg synes, at det var godt sådan at lære lidt omkring de forskellige uddannelser, sådan hvad der skete, hvordan undervisningen fungerede og det sociale liv, og hvad man så kunne opleve, så man havde en idé om man gerne ville det ene eller det andet. Jeg har helt klart lært noget om de forskellige uddannelser, som jeg ikke vidste i forvejen. Det har givet en masse inspiration, og måske konfronteret en selv omkring, om man er blevet bekræftet i det, man egentlig havde tænkt før, eller afkræftet i det. Jeg synes, det fungerede rigtig godt, at det var et online format. Det var dejligt, at man bare kunne tage det i sit eget tempo, og man kunne skifte video, hvis man følte, at det ikke var noget for en, og man behøvede ligesom ikke gå fra en person. Jeg synes også, det var godt, at det var online også, det der med, at man, hvis der lige var en video, man tænkte, ej, det er ikke noget for mig, så bare lige skifte hurtigt, og man kunne selv ligesom bestemme, hvad man ville se inde på den der hjemmeside.